Velkommen til Vital. Mit navn er Solvej, og jeg vil præsentere dig for vores platform. Hver tredje dansker oplever sig dagligt stressbelastet, og over en periode på 11 år er stress i erhvervslivet steget med knap 130%. Det kalder på kompetent assistance. Derfor introducerer vi i Vital vores stressforebyggende platform til det danske erhvervsliv. Platformen er inddelt i 3 niveauer: medarbejder, afdelingsleder og øverste leder eller HR. På medarbejderniveau besvarer alle et månedligt spørgeskema i forhold til stress og kropsbevidsthed og får derudfra skræddersyede ressourcer i form af øvelser og viden. Ved alarmerende stressniveau nudges medarbejderen til at booke en trivselssamtale med personaleansvarlig direkte i appen. Medarbejderne kan derudover tilgå en ressourcebank og egen personlig historik. Som afdelingsleder får du anonymiseret indsigt og data i din afdelings trivsel. Derudfra får du konkret handlevejledning. Du alarmeres derudover, hvis medarbejderne viser tegn på langvarig stress og har ligeledes adgang til en ressourcebank og til historik. Den øverste leder eller HR får adgang til indsigt og data fra alle afdelinger og har dermed det store overblik over organisationens trivsel. Det særligt innovative ved vores løsning er integrationen af kropsbevidsthed og støtte til struktur og planlægning. Vores platform skræddersyr kropslige øvelser til brugeren baseret på deres data og tilføjer derudover støtte til at strukturere arbejdsdagen og implementere øvelserne. Dette tilbyder vi som de eneste på markedet. Samlet set tilbyder I Vitals platform et konkret og effektivt trivselsredskab, som skaber en rød tråd gennem hele organisationen. Tak for jeres tid.